Men jeg tænker bare, at man må kunne have et enormt indgroet had til de mennesker, der har mobbet en i folkeskolen. Vi har tema mobning hele den her uge, og derfor så har vi besluttet os, at vi godt kunne tænke os at tale med et mobbeoffer og en mobber. Hej Kevin. Hej. Fortæl. Jamen jeg har desværre været mobberen. Ja. Okay. Og det stammer tilbage i 6. klasse, hvor jeg gik på en lille skole, som kun havde til og med 6. klasse. Og vi skifter så over på en ny skole hele vores årgang der. Ja. Og der skal man så finde nogle nye venner og ligesom prøve at være med i en gruppe. Det er fandme også et farligt tidspunkt, der lige i den der 13-årsalder der, og nu skal man vise sig at blive en del af nogle grupper. Men jeg hopper så med på nogen, der sådan går og mobber de lidt kraftigere piger og sådan noget. Mm-hmm. Jeg kan jo godt se, at det er nok ikke så smart. Nogle år senere skal jeg så gå til svømning, hvor jeg så sidder i en bus og møder så netop hende, jeg har mobbet, og som er blevet ret ked af det. Ja. Og vi skal så gå på samme svømmehold. På vej hjem i bussen igen, der kommer vi så til at snakke, og hun så spørger direkte, hvorfor fanden jeg havde mobbet hende, og, ja. Og hvad der skete. Og vi kom egentlig til at snakke, og jeg synes egentlig, hun var fandme sød og havde en god personlighed. Ja. Og så i løbet af de der svømmehår der, så endte vi faktisk med at blive kærester. Ej, hvor fantastisk. Ja, vildt. Det var lidt en sjov historie. Men, det er vildt, Kevin. Men først og fremmest, altså sætter hun sig ved siden af dig og spørger så direkte, hvorfor du har mobbet hende? Ja, altså vi sidder på sådan nogle dobbelt bussæder ja. Der. Det er sgu sejt gjort af hende. Ja. Men hvad svarer du så? Jeg svarer jo, at som det var, at det var for ligesom at få nogle venner. Men du må eddermame have svaret godt for dig den dag. Altså jeg har ikke rigtig prøvet det, men jeg tænker bare, at man må kunne have et enormt indgroet had til de mennesker, der har mobbet en i folkeskolen. Det er fandme sejt af hende, det der med, at det er hende, der går til dig. Hun er eddermame med hardcore hende. Hvad det er fanden? Og det er også, det skulle også godt modtaget, Kevin, at du så bare tager den og snakker med hende og indrømmer det. Pissegodt eksempel. Vi kunne ikke ønske noget bedre. Tusind tak for historien, Kevin. P3.